Velkommen tilbage i studiet. Nu skal vi tale om onboarding. Vi skal tale om, hvordan man får en fornuftig samtale om neurodiversitet i jobsamtalerne. Vi skal snakke om, hvordan vi får medarbejderne til at trives godt på arbejdspladsen og i virksomhedernes dagligdag. Og så skal vi så også snakke om, hvad man gør, hvis ansættelsen alligevel ikke fungerer, for det har der jo også været udtrykt et par gange. Noget tvivl om. Vi har fået nye gæster i studiet. Velkommen til dig, Lars Carlsen. Tak. Velkommen til dig, Martin Iversen. Tak. Jeg præsenterer jer lige i lidt større detaljgrad lidt senere, og også jeres arbejdspladser. Men før vi går rigtig i gang, så skal I lige høre en lille voxpop, et lille interview, hvor vi skal høre fra en række mennesker, der har forskellige diagnoser, og vi har spurgt dem om, hvad der skal til for, at de kan fungere på deres arbejdsplads. Hvad har du særlig brug for at kunne fungere på en arbejdsplads? Hvad har jeg særligt brug for at fungere på en arbejdsplads? Det, jeg har brug for, det er, at jeg har en snak med arbejdsgiverne omkring, at jeg har den her diagnose, som jeg har. Jeg har brug for struktur og dokumentation. Et positivt arbejdsmiljø vil man jo altid gerne have. For mig er det vigtigt, at de kuglepinde, jeg nu har på mit skrivebord, det er mine kuglepinde, og at hvis jeg efterlader den på en måde, så møder jeg den igen på samme måde næste gang. Al basal arbejdsrelateret viden, at jeg kan opnå det på et centralt sted og finde det selv. Og så bare, at jeg måske kan få nogle små pauser en gang imellem. Der skal gerne være en klar vej. Hvis det bliver for meget baggrundsstøj, så kan min hoved også få for meget. Der er store problematikker med at danne sig en forståelse af, hvad det enkelte individ rent faktisk har behov, fordi måske kender de en anden en, der er ordblind, som har et andet støttebehov, end jeg har. Det er bedre, at de stiller mig spørgsmål, i stedet for at de selv går rundt og antager noget. Og som jeg nævnte før, vi har fået nye gæster i studiet. Lars Carlsen, velkommen til dig. Tak. Du er stifter af den virksomhed, der hedder People Like Us. Ja. Det er et mikrobryggeri. Det er det. Det kommer vi til at høre lidt mere om lidt senere. Og Martin Iversen, du kommer fra SAP Danmark, hvor du er group manager. Det er et IT-selskab i dag. SAP har været noget andet tidligere, og I leverer primært til militære formål, men også til forskellige andre. Og I har i hvert fald arbejdspladser, der er meget diverst sammensat. Lars, fortæl os lige en lille smule om People Like Us. Ja, allerførst, altså mikro. Det er, People Like Us er et mikrobryggeri. Vi brygger øl. Vi er skabt for at brygge øl. Og så ud over det, så skaber vi arbejdspladser til folk på kanten af arbejdsmarkedet. Startede meget med at være inden for autisme. Men vi fandt meget hurtigt ud af, at vi var lidt for stigmatiserende, hvis vi kun arbejdede med autister. Så derfor har vi bredt det ud, og nu er People Like Us, altså hvem du er, så velkommen. Ja. På en eller anden måde. Og det kan være autisme, det kan være PTSD, angst, skizofreni, skizotopi. Ja, vi har været sådan meget rundt omkring. Ja. Ja. Lars, det er jo et mikrobryggeri, der ligger i Københavnsområdet. Hvordan fungerer det? Kan man gå ind på en bar eller købe jeres øl? Ja, det kan man. Altså, vi har været i, altså man kan jo sige, det blev stiftet i 2016. Og sådan som det er, så brygger vi brygger øl på andres produktioner. Og så har vi ellers en bar på Jagtvej. Nu kommer der lidt reklame, bare på Jagtvej. Ja. Og en butik og en bar på i Amager-centret, hvor man kan gå ind og nyde vores øl. Ikke? Ja. Og så ud over det, så har vi nogle kontorfaciliteter, vi har lager, og det ligger sådan lidt rundt omkring. Ja. Så I har både nogle kundevendte relationer, og så har I noget ikke så kundevendt, som er sådan behind the scenes, brygger-relateret, lager-relateret? Ideen, da vi starter det her op, det er sådan set, at jeg er uddannet skolelærer, og er inden for specialskoleverden. Og for mig, så fik jeg sådan en eller anden tanke om, okay, hvad er det, jeg har mødt af persongalleri igennem mit liv? Og så prøvede jeg simpelthen at skabe en struktur for alle de mennesker, jeg har mødt. Ikke? Ja. Og det er jo lige fra, at der er nogen, der er rigtig dygtige til at feje og har en særinteresse inden for det, op til, at der er nogen, der er rigtig dygtige til at lave opskrifter, der er nogen, der er dygtige til at nørde med databaser osv. Så videre. Så hele paletten, ikke? Ja. Prøvede vi at få med for at kunne rumme alle. Folk er forskellige, lige meget diagnose, om man har en diagnose. Mm. Martin, du skal også fortælle os lidt om, hvad det er for nogle arbejdsopgaver, I har hos SAP Danmark, som måske i høj grad kunne tiltale nogle af de neurodivergente. Jamen altså, vi laver kommunikationssystemer, så vi sidder og udvikler de her systemer in-house, og vi har softwareudviklere og tester, og vi har også elektrikere, som der bygger de her systemer sammen, inden der, de bliver sendt ud til skibene og monteret derude. Det vi primært gør brug af folk med diagnoser indenfor, det er, at det er inden for IT, altså inden for softwareudvikling eller inden for softwaretest. Vi har et godt samarbejde med Asbjørnskolen. Mm-hmm.
som der ligger en lille halv times tid væk fra, hvor vi bor. Ja. Hvor der er vi, vi kører godt samarbejde med kandidater, der kommer derovre fra. Og hvordan fungerer det? Altså, kommer de ud til dig og er på prøve eller i noget praktikforløb i relation til deres skolegang på Asbæltskolen? Jamen det fungerer på den måde, at enten så har de en god kandidat, som det er, at de gerne vil promovere over for os, eller så har vi et ønske om en speciel profil, som der vi kan sige, har I nogen, der matcher det her? Ja. Kan vi se, om der er et match, og vi mødes så til en samtale. Og hvis det er, vi bliver enige om at fortsætte, jamen, så kan vi jo så få de her elever i et år til halvanden i gratis praktik, for ligesom at prøve hinanden af. Ja. Hovedformålet med det her praktik, det er så en fastansættelse i den sidste ende, så det er det, vi går efter at få i hus. Og hvor tit går det den vej? Jamen, nu har vi haft elever derovre fra de sidste 7-8 år. Vi har haft 6 fastansættelser, og vi har en i praktik lige nu. Ja. Vi har også en i løntilskud, som der sådan er inden Asbæltskolen, så det har vi også prøvet at have i huset. Godt. Ja. Nu skal vi snakke om, hvordan man møder de her folk, fordi det er mennesker, der er meget forskellige og kommer med nogle forskellige behov, som måske også kan have slået sig lidt på arbejdsmarkedet tidligere. Du fik også lige kastet veteraner og PTSD-ramte oven i poolen, Lars, den har vi ikke talt om endnu. Måske en helt særlig gruppe. Hvad gør du, Lars? Altså nu er du så specialskolelærer, du har ovenikøbet noget faglig viden. Hvordan møder du dine medarbejdere? Altså hvad er det, du taler med dem om? I et ansættelsesforløb? Ja, altså i et ansættelsesforløb, vi har ikke et typisk ansættelsesforløb, så vil jeg sige det, fordi allerede der, hvis du starter med at lave et typisk ansættelsesforløb, så har du faktisk, så har du pillet nogen fra. Så for mig, der handler det meget om, at de mennesker, der kommer hos os, de er interesserede i people like us, synes det er mega interessant. De behøver ikke være interesserede i øl, eller i noget som helst, der har omkring med branchen at gøre, men bare det, at man har lyst til at deltage i en hverdag i People Like Us. Det er faktisk nok. Så er det meget sjældent. Altså, jeg tror faktisk aldrig, vi har lavet en jobannonce. Altså, det er meget. Folk kommer simpelthen. Så det er mund til mund metoden. Det er mund til mund, og når vi er her i noget fjernsyn, når vi er i noget medie, så i stedet for, at der kommer rigtig mange kunder, så kommer der rigtig mange, der gerne vil ansættes. Ikke? Ja. Og der, det tager vi så rigtig alvorligt, når de kommer. Og der bruger jeg meget tid på de her mennesker, som kommer ind. Snakke med dem, finde ud af, hvad er det egentlig, de vil, hvor er de synes, de er rigtig gode henne, og høre også meget om deres livshistorie, fordi det ligger meget på sinde. Er de gode til sådan selv? Og nu hørte vi tidligere en case med en fyr, der hedder Kasper, som sagde, jamen altså, jeg ved godt, hvad jeg selv kan, jeg ved også godt selv, hvad der kan være problematisk, men har du indtryk af, at de egentlig har et godt overblik over, hvad der også udløser stress, eller hvad der er dårlige arbejdsvilkår for dem? De er de bedste. De er specialister på dem selv. Altså, og det, jeg faktisk synes, der er det mest triste, eller det mest underlige ved den her verden, det er, at man ikke tror på det altid. Fordi det kan godt lyde lidt aparte, lidt mærkeligt. Men tør man at tage de her skavanker, de her særheder, man har, tage dem seriøst. Altså, så er du kommet langt, og så er du faktisk også kommet ind på et menneske. Ydermere, hvis du som leder, som menneske, møder et andet menneske og siger, jamen, jeg har sgu også nogle udfordringer, jeg er også indegal, jeg går også ud og græder ude på toilettet en gang imellem. Så er du kommet endnu videre, ikke? Så det her med at ture åbne op, være autentisk, være den, du er med det andet menneske, så er du åbnet op. Det kan virke grænseoverskridende til at starte med, men det giver nogle helt vilde samtaler. Ja. Pludselig. Martin, hvordan håndterer du de forskelligheder, og hvordan møder du de elever, der typisk kommer fra Asbæltskolen? Nede på jorden. Som sagt, så starter vi med de her samtaler, når vi får nye elever ind. Så prøver vi sådan ligesom at tage fjerne de her barrierer, som der så kan være i forhold til at skulle på en arbejdsplads. Det kan være nogle lavpraktiske spørgsmål, jamen, hvordan med transport, bus, alle de her ting her. Hvis de har behov for at se kontoret, så tager vi dem rundt og ser kontoret, sådan at der ikke er alle de her rangforskelle inde der, de skal starte i praktik. Mm. Det gør, at de sådan har nemmere ved at komme ud over tærskelen, når det er, at de skal starte den dag, de skal starte, fordi der er ikke så mange forhindringer i
hver dag. Ja. Indretter I også arbejdspladsen på en forskellig måde? Snakker I med dem om støjfølsomhed eller lys? Det gør vi i forbindelse med praktikforløbet. Det kommer også an på, hvilket kontor du sidder på, hvilke kollegaer du har, hvor meget støj der er. Altså nogle kontorer, der vil de gerne have det stille, så passer det fint ind. Andre, der er lidt mere støj, ja. Så har vi muligheden for, at de kan få et noise reduction headset på eller lignende. Men typisk så tager vi ikke sådan yderligere hensyn til dem i kontormiljøet, end vi gør til andre medarbejdere. Men synes du selv, de er gode til at sige, jeg kan godt være lidt, du ved, jeg trives bedst under de her vilkår. Altså, kender de sig selv godt, som Lars også siger? Nu, de elever, vi får fra Asp i dag, de er sådan i starten af 20'erne, og de er røget igennem skolesystemet, hvor det er, at de ikke rigtig har vidst, at de er, har haft en diagnose, så de er sent diagnostiseret. Ja. Så det, de lærer over på Asp-skolen, det er det faglige, men også, hvordan de skal håndtere deres diagnose. Så når vi får dem ud til os, jamen, så har vi ligesom et højt fagligt niveau, men de er også bevidste om, hvilken diagnose de har, hvordan de skal arbejde med den. En af de ting, du skal vente rigtig meget til, det er egentlig som leder, det er at kunne tale åben omkring der diagnoser og de der ting, som det er, de har svært ved at håndtere. Det er sådan lidt en barriere, du ligesom skal ud over i forhold til normale medarbejdere. Ja. Så. Og nu vi snakker om barriere, Martin, så har jeg faktisk et spørgsmål til chatten, som I måske kan hjælpe mig med at belyse. Jeg har et spørgsmål til jer, som er, hvad er din største barriere ved at ansætte medarbejdere med diagnoser? Så skriv lidt i chatten om, hvad I oplever som barriere, og så lover jeg, at Martin og Lars nok skal hjælpe os med at belyse nogle af de barriere. Så skriv lidt om, hvad er din største barriere ved at ansætte medarbejdere med diagnoser? Lars, hvordan indretter I jeres arbejdsplads i dagligdagen? Altså, hvad er det for nogle hensyn, du tager? Det er meget forskellige diagnoser, så man kan jo ikke sige, at der enten skal være ro, eller mange pauser, eller meget gang i den. Eller, altså, så, du skal jo faktisk tage hensyn til en lang række. Ja, det er ret vildt en gang imellem. Ja. Og det har skabt nogle meget sjove situationer, hvor man faktisk har nogen siddende i en kælder, fordi det er meget bedre. Ja. Altså, så kommer de lige op en gang imellem fra kælderen. Og sådan. Altså, men hvis man tør at gå den vej og snakke med sine medarbejdere omkring det, så er det faktisk til at kunne lade sig gøre. Ikke? Jeg tager sindssygt meget hensyn til, hvad der er af lydfølsomhed, af hvad der er støj, altså hvad der er lys, og fordi det er faktisk der, man kan hente rigtig meget i energi, og også stresse rigtig meget, hvis du ikke går ind og arbejder med det. Snakker meget om, hvordan har vi i virkeligheden. Og det bruger vi faktisk meget tid på generelt på arbejdspladsen, at snakke om alt det, der ikke kører også. Det behøver ikke at være sådan et glansbillede. Og jo mere vi snakker om det, der ikke kører, jo mere kan jeg som leder være opmærksom på, at der er her skal jeg tage lidt ekstra hensyn det næste stykke tid, og her kan jeg sætte lidt ned i kadence med arbejdsopgaver. Herover der kan jeg gøre noget andet. Ikke? Så det er sådan en, der var nogen, der snakkede om et fodboldhold før. Ikke? Altså, det er sgu lidt ligesom at gøre sådan et fodboldhold. Ikke? Hvordan stiller vi det bedste hold til den her opgave? Nogle gange så tror man som medarbejder, at man godt kan være med i den opgave, kommer lige til sidst og siger, nej, mit ben er sgu lidt dårligt eller et eller andet, og så må jeg stille de andre hold. Så vi bliver også sådan meget fleksible og meget opmærksomme på hinanden, og er ikke bange for at løse nogle opgaver, som vi egentlig ikke er uddannet til. Men nu har vi snakket meget om det der med støjfølsomhed, og du nævnte også, at man kan også på jeres arbejdsplads få sådan nogle noise reduction headset, men hvad kan det ellers være for nogle hensyn? Vi har tidligere snakket lidt om pauser, og måske have en større bevidsthed om, at man selv skal skærmes lidt en gang imellem. Men hvad kan det ellers være, som I tager hensyn på jeres arbejdsplads? For det her lyder jo i virkeligheden ret banalt, og noget, som andre, der har siddet i et storrumskontor, også kunne have glæde af. Jamen for helvede. Det er jo sådan set bare det, ikke? Ja. Altså, og det vil jeg altså rigtig gerne slå et slag for i dag, det er, at mennesker med diagnoser er fuldstændig ligesom mennesker uden diagnoser. Altså vi er alle sammen, blev det også sagt før, lidt på spektret, så vi kender godt til fornemmelsen af at være lidt mere lydfølsom, lidt mere stresset, lidt mere rundt omkring. Så det kan være, altså det kan være mange forskellige ting, man skal tage hensyn til. Ja. Pauser, vi har nogen, som har brug for at gå en tur en halv time midt på dagen. Det skal jeg nogle gange huske dem på, fordi de går totalt i arbejdsmode. Ja. Hvis jeg ikke gør det, så kan jeg risikere, at de kommer næste par dage, fordi så er de brændt sig selv ud. Ja. Det lyder som om, der er lidt andet at holde øje med end bare øl.
Jamen altså, er det ikke sådan på en arbejdsplads i virkeligheden? Er det ikke, er det ikke sådan, vi skal tage os af hinanden? Ikke? At vi sidder jo også på kontorfællesskaber og snakker om, hvad det er, der rører sig i os. Og hvis man har en dårlig dag, hvis ens børn har det rigtig skidt, er syge eller har problemer på skolen, så tager vi da også ekstra hensyn fra andre. Martin, tror du, at jeres arbejdsplads er blevet en bedre arbejdsplads af at have folk, som sådan meget eksplicit skal have en bestemt indretning af arbejdspladsen, eller have taget nogle lidt andre hensyn? Jeg tænker, at den er helt klart blevet bedre. Altså, jo mere forskellighed du får ind, både junior, senior, folk med diagnoser, mænd, kvinder, det løfter en arbejdsplads. Ja. Det gør det helt sikkert. Men tror du også, der er nogen af dem, som ikke lige akkurat tumler med de her diagnoser, som måske også er mere ærlige, eller måske tør komme med nogle af de udfordringer, man lige går og bøvler med, fordi den klassiske er jo, der er perioder, hvor man har små børn, hvor man er meget syg, eller ægteskabet går i stykker. Der kan jo være mange andre stressende omstændigheder, som mennesker kommer ud for en tilværelse. Altså, jeg tror måske også, at det her kan åbne ind til et rum, hvor man er mere ærlig og siger, jeg kan ikke klare så meget for tiden, men så kan jeg måske godt klare lidt mere lidt senere. Ja, det tror jeg. Også i forbindelse med corona, jamen, så har det også været vant til at tale om nogle andre ting. Ja. Tit og ofte, når jeg går ind og snakker med de her unge med diagnoser, jamen, så går det også helt ind i hjemmet. Hvordan klarer du det derhjemme? Er der nogle ting, vi skal skrue på? Vi har så rigtig godt samarbejde med kommunen i forhold til, hvis vi skal tages andre initiativer. Mm-hmm. Jeg kan supplere lidt. Altså, en af mine tidligste medarbejdere, Rune, som er vores brygger, laver vores opskrifter. Altså, det var i virkeligheden det, han kom ind på. Han har en førtidspension, har autisme. Han var helt sikker på, at det var øl, han skulle være i, da han kom ind hos os. Så kom corona, hvor vi sjovt nok ikke kunne brygge så mange øl, men skulle lave noget andet. Der går han ind og bliver altså simpelthen frontløber på, vi laver livestream smagninger, sætter det op og bliver totalt nørdet i det, og redder vores forretning på det her. Nu er han efter corona, hvor vi så også omstrukturerer vores forretning lidt, så er han med til at hjælpe med at lave øller sammen med virksomheder nu, ikke? Altså hvor vi går sådan lidt mere ESG i vejen, og han skal sidde og vejlede store virksomheder med, hvad det er for nogle øl, de skal lave sammen med os, så vi kan lære hinanden at kende. Ikke? Ja. Det er ret vildt fra en, som egentlig bare startede med at ville lave lidt øl. Altså han kan sådan set være med i virksomheden efter, hvordan den udvikler sig, fordi vi har den tryghed og tillid til hinanden. Ja, så han får også smag for nogle arbejdsopgaver, som han ser, han faktisk godt kan løse. Helt vildt. Lars, nu snakker vi lige lidt om kommunen, og vi har tidligere udsendelsen også snakket om handicaplovgivning. Der er jo noget paperwork i det her. Der er noget bureaukrati, som man skal håndtere, hvis man gerne vil have folk i støttede ansættelser af den ene eller den anden karakter. Du får ikke dine medarbejdere fra jobcentret, sagde du lige. De kommer til jer automatisk, men hvordan synes du, det går for en forholdsvis lille virksomhed med at håndtere de der støtteordninger af teknisk karakter, der må være fleksjob og sådan noget? Sindssygt svært. Altså, det er der, hvor at, der ville jeg ønske, at vi havde flere muskler, mere power i vores HR. Og det er jo SMB'ernes udfordring, kan præcis, man sige. Præcis. Så der er helt sikkert nogle ting, hvor at folk skal være velkommen til at ringe til mig, fordi jeg har noget viden omkring det. Ja. Men det er, altså, det er jo noget, vi har eksperimenteret med de sidste 7 år, hvor vi har eksisteret. Vi har fundet what to do, what not to do at all. for mig er det sådan lidt triste. Den triste melding, det er, at når vi samarbejder for meget med kommunerne til at starte med jobcentrene, så går det faktisk galt, fordi der er et ekstra led, at skal tage fat i. Når vi mere får lov til at styre det selv, så går det meget bedre. I forhold til hjælpemidler, der findes masser af hjælpemidler, der findes støtteordninger. Jobcentrene er ikke altid lige gode til at vejlede omkring det, men der findes faktisk nogle gode sites, hvor man kan gå ind og tjekke ud, hvad der findes af forskellige støtteordninger, mentorordninger, kompenserende timer osv. Så der findes rigtig mange ting, hvor man faktisk, altså hvis man går ind og bruger dem, så kommer det ikke til at koste særlig meget for en virksomhed. Nej. Der vil jeg sige, at det samarbejde, vi har med Aspitskolen, det er virkelig fordelagtigt, fordi de kender alle de her regler og rammer, og hvad der er muligheder. Jamen, du kan få godtgørelse for transporten, når det er, at du har den her diagnoser. Alle de her ting her. Ja. Og dem går de ind og hjælper eleverne med at ansøge, eller også som firma, jamen, prøv at høre, I kan gøre sådan og sådan her.
og vejleder os i en rigtig retning. Så det er en virkelig stor hjælp. Ja. Og ender jeres praktikanter typisk i en eller anden form for støttet beskæftigelse, eller en fuldtidsordinær beskæftigelse, eller begge dele? Jamen, der er ikke to, der er ens. Nej. Så det er individuel vurdering. Nogen kommer ind med løntilskud, nogen kommer ind på regulær ansættelse, andre på sådan en fleksordning. Vi har været udsat for, at selvom det har været en regulær ansættelse til at starte med, hvor de går op på fuld tid, så har vi været nødsat til at konvertere dem til en fleksstilling senere hen, fordi der er nogle faktorer i deres liv, som der gør, at tingene ændrer sig. Ja, godt. Lad os lige kigge lidt på, hvad der er kommet ind fra seerne. Jeg spurgte jo, hvad den største barriere ved at ansætte. Medarbejdere med diagnoser. Der er en, der skriver usikkerhed på, om vi har de værktøjer, der skal til for at rumme deres udfordringer. Ikke alle er åbne omkring deres udfordringer. Måske på grund af tidligere stigmatiseringsoplevelser. Det er interessant. Jeg kunne være bange for, om jeg har den fornødne tid og overskud til at skulle ligge i en potentielt ekstra krævende onboarding. Det er måske også i lidt mindre virksomheder. Der er en, der skriver, måske vil det lette virksomheder, større virksomheder, at have en socialfaglig medarbejder eller en pædagog ansat til at understøtte de noget, de vil kende for at lette lederne. Er det nødvendigt, spørger jeg så Lars, som er specialskoleleder, og jo har indlejret kompetencerne. Altså, jeg vil allerhelst sige nej. Ja. Fordi jeg vil gerne slå et slag for, at det her med at ansætte mennesker med, der er lidt anderledes. Altså, gør det nu. Selvom det kræver lidt ekstra tid, selvom det kræver noget andet, så er det altså noget, der er så givende, både for ens altså virksomhed med, hvad man kan nå af mål, og hvad det er, der er kompetencer, men også sådan rent, hvad det giver i et fællesskab af anderledeshed. Det kræver noget ekstra, men det gør det sgu også, hvis du er gået ned med stress. Mm-hmm. Så jeg tror, du skal se det meget som det. Og vi bliver nødt til, hvis vi skal løfte det her sammen, så er det ikke nok med de ordninger, der er rundt omkring i vores velfærdssamfund, så er det faktisk også os virksomheder, der skal begynde at tage det ansvar. Ja. Så det er en stærk opfordring til at sige, selvom jeg ikke synes, jeg har tid til, så gør det. Altså, det giver noget på den længere bane. Både samfundsmæssigt for den virksomhed, men også samfundsøkonomisk. Ikke? Og som jeg nævnte tidligere, altså hvis man skal have udenlandsk arbejdskraft til at løse nogle arbejdsopgaver, så har det også nogle omkostninger. Jamen jeg river mig i hovedet, hver gang jeg hører om det, ikke? Altså fordi de er jo her. Ja, ja. Godt. Der er en anden, der skriver, måden der rekrutteres på følger en meget standardiseret form, og vi kommer således ubevidst måske til at få fravalgt kandidater, der vil være særdeles relevante for den aktuelle opgave, men som ikke matcher med et omfattende samtale- og testforløb. Lars, du har besvaret det. I har jo heller ikke lavet nærmest stillingsopslag. Men laver I ordinære stillingsopslag? Eller? Ikke til de her stillinger. Nej. Der tager vi som virksomhed et aktivt valg om, at vi ønsker at gøre noget godt. Vi ønsker at hjælpe nogle mennesker til at kunne komme videre også. Ja. Så vi tager aktivt dem ind og kører det her praktikforløb. Ja. Der er også en, der skriver, jeg har mødt en mand med autisme, som synes, det var så svært, at han nogle gange skulle have morgenmad med. Den opgave var simpelthen uoverstigelig for ham, og da det blev klart for os, så skulle han naturligvis ikke have morgenmad med længere til kollegerne. Så simpelt for nogen, og så svært for andre. Hurra for at opdage det. Og det er jo helt vildt. Altså, det er jo en banal lille opgave, som kan være med til, at man ikke kommer på arbejde, fordi man faktisk synes, det er uoverskueligt. Ja. Det er da vildt, at vi ikke kan spørge ind til det og gøre noget andet. Ikke? Jo. Lad os lige snakke lidt her til sidst om det, jeg jo også lovede seerne, nemlig hvad nu, hvis det ikke fungerer. Altså, hvad gør man så? Hvad gør I, Martin, og sker det en gang imellem, eller forbløffende sjældent, at der ikke er et match, hvis man kan sige det på den måde, selv med de tilpasninger, I har gjort? Ja. Jeg har ikke været ude for det endnu, men jeg har måttet afskede en, efter han blev fastansat, desværre. Men ellers så forsøger vi at lave løbende tilpasninger, sådan i forhold til ansættelser og score på tingene, hvad der er nu at skrue på i form af tilskud eller fleksordninger, eller Så det sker ikke særlig sjældent. Eller undskyld, ikke særlig sjældent. Det er ikke noget, der sker faktisk. Nej. Lars? Jamen det gør det da. Og det skal det da også gøre. Altså ligesom med alle andre medarbejdere, så er der nogen, der fungerer. Der er nogen, der ikke fungerer. Ikke? Hos os, der skal man være klar på, at det er en omskiftelig, altså vi er et omskiftelig virksomhed. Vi skal gå efter der, hvor markedet er, kunderne er. Så derfor er tingene ikke, som de var for 2 år siden. Og sådan vil det altid være. Og det er der nogen, der
trives rigtig godt i, så er der nogen, der synes, det er helt forfærdeligt at være i. Og det er jo fair nok. Vi er forskellige mennesker. Ja. Så skal man jo finde noget andet. Og jeg synes ikke, det er noget nederlag. Nej. I virkeligheden. Altså. Nej, men er der nogle af de ting, som bliver nødt til at snakke om? Hvordan håndterer du de her forandringer, der nu kommer? Altså, der er nogen, der har det rigtig godt med at lave det samme hele tiden, men det kan vi bare ikke blive ved med at gøre. Den opgave er passé. Ja. På en eller anden måde. Ja. Og så bliver vi nødt til at finde noget andet. Ikke? Ja. Nu lige tilbage til det der morgenmads spørgsmål. Vi har også nogle almindelige sociale koder og omgangsformer på arbejdspladsen. Og lige de her dage er der mange, der går til julefrokost og sociale arrangementer i det hele taget. Er det en udfordring, Martin? Ja. Kan det være det? Ja. Jeg gør meget ud af at prøve at få med til de her sociale arrangementer. Corona det havde det gode indspark, at vi fik noget e-sport op at køre. Så de har noget socialt med andre kollegaer den vej igennem. Ja. Men ellers så gør jeg meget ud af, at de skal prøve på at komme med til de her julehyggearrangementer, julefrokost, sommerfester osv. Også fordi, at du ser kollegaerne på en anden måde, end du gør til hverdag, hvor det kun er fagligt. Og det er vigtigt. Altså, det er også en del af en arbejdsplads. Ja. Så det insisterer du lidt på. Ja, det gør jeg. Prøver på at få dem med som vidt muligt. Ja. Ja. Så kan det være, at de går lidt tidligere? Eller... Jo, men så sidder de typisk ofte og spiser der. Nogle af dem drikker ikke, jamen, så går de efter maden, og det er fint. Så har de været med og vist flaget, så det er så fint. Ja, Lars? Ja, altså vi er jo et meget socialt, vi er jo en social virksomhed. Vi skal ud og lave fester, vi skal ud og, altså vi brygger øl. Så det er jo en del af vores virkelighed. Der er faktisk rigtig mange, der ikke kan lide øl af vores arbejde, og det er meget sjovt. Yeah. Men ellers så er der faktisk rigtig mange, der, vi bruger mere de arrangementer, vi laver. Vi laver rigtig mange arrangementer i vores bar og vores butikker og... Og så er det der, vi laver vores sociale. Så er der nogle små ting, hvor vi sidder også og spiser sammen. Men det dyrker vi ikke lige så meget. Det er mere at prøve at lave nogle fællesskaber, hvor vi også møder folk udefra, så de kan møde os. Yes. Bare lige et par sidste bemærkninger fra chatten. Den måde, man som leder skal håndtere en medarbejder på med diagnose, er faktisk ikke så meget anderledes end at håndtere en medarbejder med stresssymptomer, svær skilsmissesygdom eller lignende. Og der er en anden, der skriver, at man skal være opmærksom på, at ikke alle har kæmpe udfordringer. En person med en diagnose har antageligvis nogle udfordringer, men når man søger arbejde, går man og de, som ofte stifter steder, hvor man netop er stærkere. Det betyder, at der ofte vil være mindst en tilsvarende gevinst i forhold til investeringen. Det lyder som om, I er rimelig enige i det, Martin og Lars. Ja. Tusind tak, fordi I havde lyst til at være med og fortælle om onboarding-processen, men også det tema, som vi skal til nu, nemlig dagligdagen. Tak skal I have.